masser af penge. Ja, selvfølgelig er jeg det. Jamen, det er masser af 100 kroner. Jamen, det er 5.100 kroner værd for hver pizza. For Mathias. For en, der hedder Mathias. Er du klar over, hvor lang tid det tager, for at Tine skal til London og Engel? Ja, jeg giver dig 26 timer. Nu. Så du skal vide, jeg bruger folks teknologi til at lægge folks til den. Der er kun én måde at slå en varulv ihjel på. Først skal man tage søde kugler og guldkugler. Skyd den lige i brystet. Skyd den i maven, skyd den på ryg. Og så skyd den lige på arm og på hoved. Slå den hele ihjel. Og når I har slået den ihjel, så skal I bruge sådan en kniv til skære dens hoved af. Og få den til at hænge på vores væg i London. Og send den oven på Jærhytte. Det er sådan, det fungerer i London.